Mangler du et sted, hvor du med ro og tryghed kan finde en kvalitetssikret håndværker til netop dit projekt, helt gratis og uforpligtende? Mød Simpel Byg. Vi har samlet et håndplukket og nøje udvalg af håndværkere inden for alle fagområder i hele landet. Hver enkelte håndværker er kvalitetssikret, pålidelig og overholder aftaler. Først skal du oprette din opgave her. Vær gerne detaljeret og brug endelig lidt ekstra ord. Har du en tegning eller et foto, kan du vedhæfte dette også. Derefter vil vi gennemgå din opgavebeskrivelse, og er der yderligere spørgsmål, vil vi tage kontakt til dig. Er du i tvivl omkring din opgave, kan du vælge at blive kontaktet enten via mail eller telefon af en af vores servicemedarbejdere, som vil hjælpe dig godt på vej. Herefter vil vi dele din opgave med en håndværker i dit område, som er nøje udvalgt efter kvalifikationer til præcis din opgave. Håndværkeren kontakter dig herefter inden for 2 hverdage med henblik på at aftale nærmere eller afgive et tilbud. Når du har modtaget håndværkerens tilbud, er det helt op til dig, om du vælger det eller ej. Og hvis ikke du føler, at kemien er der, finder vi blot en ny håndværker. Og det bedste af det hele, vi gør det ganske gratis for dig.